92 og nummer 1 ved DM-kvalifikationen i Slagelse her i år. Yeah! Godkendt til Martin, 120 kilo. Så er det sidste atlet på de 120 kilo, han kommer her, og det er Torben Sørensen. Torben er 26 år, og heller ingen problem for Torben, godkendt 120 kilo. Den danske mester i styrkeløft på de 140 kilo. Ja! Oh, overbevisende, at de mest skulle ikke have en type. Skal han gøre det på samme måde? I hvert fald lige ved. Whoop. Godkendt 140. Ja! Godkendt, siger John Kahn. Så er det nu, vi har brug for jer publikum. Det er nu, de bliver tomme. Skal vi lige hjælpe pakke på de 150? Ja, det var meget tæt på. Frank prøver igen. Kom så! Nej! Sagt har Frank jo mulighed for at prøve igen. Og der er gået 35 sekunder siden, at han kom og det første løft. Kom så, mine damer og herrer. Skal den godkendes, skal Frank have de 150 kilo. Kom så! Nej, desværre for Frank. Lad os give ham en stor hånd. For et meget, meget flot forsøg. Ølkusk. Så vi må håbe, han føler sig hjemme på denne plads. Og endda for Tuborg. Ja, kom nu publikum. Lad os lige give Søren en stor hånd. Som sagt er det jo ikke så let, de løfter. 150 kilo er der på. Og der er gået 20 sekunder. Så der er god tid til, at Søren kan påbegynde sit næste løft. Kom nu, Bad! Ja, kom så, publikum! Skal vi hjælpe ham? Nej, siger Søren. Ja. Godkendt. 150 kilo til René. Martin er i gang. Tager stang og løft. Værsgo til René Minkvits. Tegner godt. Meget, meget flot. Godkendt 100. Løgtaler. Sådan skal det gøres. Ja, det er nu, det gælder. Martin kommer fra Hyderup. Og er i gang med at løfte de 160 kilo. Ja, kom så publikum. Skal Martin have den godkendt, eller skal han ikke? Som sagt har Martin jo mulighed for at prøve igen, bare han går i gang med det næste løft inden for et minut.
der er gået et halvt minut, så Martin har stadigvæk 30 sekunder. Og 5 sekunder tilbage. Kom så publikum. Martin Larsen på de 160 kilo. Ja! Det første stykke var i hvert fald godt gået, René Vind. Ja! Skal den op? Hvad siger vores dommer? Den var ikke godkendt. Så René har så mulighed for at prøve igen. René har et halvt minut fra nu af. Og det har 20 sekunder tilbage. 15 sekunder. Kom så, mine damer og herrer. Skal det være, så skal det være nu. Et 170 kilo. Sådan, det første stykke gik op for Flemming. Og en dag på et ben. Sådan stykker. Ja, også meget flot. Det første stykke. En ny verdensrekord holder i Danmark. Så er det nu. Skal han gøre det? 182,5 kilo! Kom så, Flemming! Yeah! Imponerende! Sådan skal det! Ja! Yeah! Det første stykke meget flot! Kom så, Torben! Wow, meget tæt!